Hej med jer. Jeg sidder her i mit hjem i Åbyhøj, som ligger lige et par kilometer uden for Aarhus. Og det er en by, der har kastet vanvittigt meget god musik af sig igennem årene. Og nu bliver meget af den her musik samlet i en teaterkoncert. Det bliver en virkelig, virkelig fed teaterkoncert. Med sangen, som jeg har sunget, siden jeg sad på gyngerne op på Fugleparken og løb rundt i skolegården på Møllevangskolen. Og så er der også nogle nye sange. Nogle sange, som jeg har lært at kende igennem de seneste år, og også nogle helt nye sange for mig, som jeg faktisk ikke kendte på forhånd. Men det bliver virkelig, virkelig en fed koncert. Det er et vildt repertoire, og jeg er rigtig, rigtig glad for at være blevet spurgt, om jeg vil være med til at fortolke de her sange og præsentere dem for jer. Så jeg håber, vi ses. Vi starter på Dokken i København, og så kommer vi til Musikhuset i Aarhus, og så spiller vi også forestillingen rundt om i hele landet til efteråret 2017. Kan I have det? Rigtig godt derude. Vi ses.